mega godt. Det var mega godt. Ja, det var virkelig, virkelig godt. Jeg synes, det var en rigtig flot opsætning. Stemmerne, de er dygtige, og det kan man høre ret tydeligt. Og jeg synes, det var rigtig godt. Flot sceneshow og god musik. Skide god skuespiller, god lyd og fantastisk stemning. Mor har jo altid haft det præsenteret på for alle 80'er-filmene og dansefilmene, så det var jo super fedt fantastisk at komme ind og se sammen. Ja. Så det var lidt helt sikkert op til forventningerne. God musik og god danse, og de sang sindssygt godt. En fed oplevelse. Kan varmt anbefales. Folk skal gå ind og se det. Det er et rigtig godt show.